Hej Samantha, så har jeg en hård til jer. Ja, jeg ved godt, jeg har lovet en lookbook, den skal nok komme. Jeg vil bare lige komme af med den her hård, fordi der er nogle ting, jeg også vil vise i den lookbook, som man kan have på her, hvor det er forår, men mere sommer. Så ja, lad os springe ud i hården. Jeg var ude og shoppe med min mor. Vi havde sådan en rigtig mor-datter-tur. Fordi jeg synes, vi fortjente sådan, at vi skulle ud og shoppe. Så vi tog til Waves, bare hende og jeg, og havde en hyggelig tur. Så vi var jo selvfølgelig i Matas og fandt nogle ting der. Jeg fandt blandt andet en shampoo, fordi jeg var presset til ved at løbe tør, og det har jeg så nu for den gamle. Så nu er vi på den her, og jeg elsker den her luksus shampoo fra Matas. Den gør bare et eller andet med mit hår, så mit hår får det dejligt. Det er sådan ekstra blødhed og alt sådan noget. Og så faldt jeg også over noget makeup. Jeg måtte købe til kors sådan med at jeg både manglede en ny concealer. Det er det så NYX's HD Photogenic, Studio Photogenic i nummer 1 med porcelain, fordi den jeg havde presset og skrabet alt ud i min gamle, så den måtte jeg altså lige have fat i, selvom den er, ja, det måtte jeg bare, og så måtte jeg købe til kors med den her med Stay Matte Bonne Flat Powder Foundation i nummer 2 nude, fordi ja, I ved hvor hurtigt jeg slidte den her op, fordi jeg er så glad for powder foundations. Det er simpelthen så lækkert, så dejligt, og så, jeg må bare købe til kors til trods, hvor når jeg skal altså lige have støbt finanserne, og jeg har fået regnet ind i hovedet og det hele, bare sådan, okay, jeg er nødt til at have den, for ellers dør jeg, for den er så nem der om morgenen, bare sådan lige på med den, så er den der, så behøver man ikke mere, men jeg elsker den her. Og så var, ja, vi gik lidt rundt sådan med os med tøjbutikken. Vi var først ind i H&M, fordi både min mor og jeg lidt efter sådan, hvad vi kalder stumme bukser, ikke? Eller bare korte leggings, og det havde H&M ikke noget af. Det var lidt sådan lidt, okay. Så over på den anden side, der var Gina Tricot, for de rykkede derovre. Og hvad de kunne levere sådan et par korte leggings, stumme bukser, så jeg fandt først et par sorte, sådan her. Da. Og ja, det er, og det er hvad, ja, organic cotton, yay, fedt. Og ja, deres leggings og H&M's leggings ligger så præst alt inden for den samme pris, så det er jo ikke så galt. Så jeg fandt et par sorte korte leggings, og den glæder mig til at bruge, fordi man kan ikke, når det er varmt, så kan man ikke klare at have lange leggings på, det er simpelthen umuligt. Og så fandt jeg også et par hvide, fordi jeg synes det er mærkeligt med hvidt og mig. Jeg begynder at kunne se, så når jeg har hvidt på, så ser jeg slank ud. Det er sådan lidt mærkeligt, man plejer at se slank ud, når man det er sort. Men jeg fandt også et par hvide nogen, fordi vi gider altså ikke hele tiden gå rundt i mørkt tøj, når det er sommer. Det bliver bare for varmt. Så et par hvide også, det var altså. Man kunne også finde dem, hvor jeg havde sådan noget blonde i hvert fald, men det gad jeg ikke, så det blev bare sådan lidt to basic korte leggings. Så gik vi også i normalt. Altså man kan jo altid finde noget normalt. Jeg fandt blandt andet sådan en stor pakke med vatron der. Der var 500 jeg er begyndt at bruge den, fordi jeg har været lidt lost her på det sidste, uden at have nogen vatron der, eller specielt når ørerne klør, så ja, så måtte jeg bare lave sådan en mock. Hvad rundt altså. Ja, men nu har jeg i hvert fald det. Og så faldt jeg også over tør shampoo til en meget billig penge. Hvad var den? Kostede 39 kroner. Den kostede 39 kroner i normal, sådan, hvor det er Batiste. Og så over på den anden side, hvor Matas ligger, der de havde den faktisk på tilbud til samme pris. Jeg sparede måske lidt penge, men alligevel. Den her, det er jo min favorit. Jeg elsker jo den her Bright and Lively Full Laurel. Det er min favorit, og vi elsker alle sammen Batiste, det er, ja, det er budgetvenligt, uanset om du køber den i Matas eller i normal. Ja, hvis de har den her i normal, så går jeg den efter den der, for der er den billigere. Og så gik vi også ind og kiggede i Deichmann. Det er jo bare sko, og der faldt jeg over et godt tilbud. Sådan, det var bare sådan, okay, det var. Så det jeg har boksen her, den kostede normalt, de sandaler, som det er. Den kostede normalt 249, men jeg fik lige en top deal på 30%, som de kostede 174, og jeg begyndte at bruge dem her. Det er sådan en gladiator sandal, som jeg er ret vild med, som jeg faldt for sidste år, alt det der gladiator grej. Men jeg fik lige anskaffet mig sådan nogle sandaler, men nu har vi det. Det var simpelthen et alt for godt tilbud at gå væk fra, så jeg prøvede det her par og så et andet par, men jeg kunne mærke med, at det andet par, okay, de kommer til at gnave, og så får jeg bare vabler, og det gider vi ikke. Det her, det er,
den her sad meget mere behagelig, for det er sådan mere gummi straps, der sidder rundt om. Og det gør jeg godt, når det er super behageligt, og jeg kan godt lide, når det er med lynlås bagpå, så jeg kan godt lide at have den lukket i halen. Så ja, det var det. Og det var så min haul. Sådan, ja, der er bare en lille smule med nødvendigheder, og ja, det er altid rart at gå ud og shoppe med sin mor, for altså, hvis man tager et long run, så kan man godt sige, okay, ens bedste ven, det bliver ens mor. For hun kender en bedre end en selv. Præstalt, fordi ja, hun er overpostret en. Men ja, jeg håber, at I donerede den her hårdt, så husk at abonnere, kommentere og like den her video, hvis du kunne lide den, for det hjælper mig rigtig meget. Og så kan du følge mig på Facebook, Instagram, Twitter og på min blog. Og så ses vi i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej!